Jeg er bare et ubetydeligt barn af det 20. århundrede, der uden egen vilje skulle blive vidne til mange mærkværdige, grusomme og skønne ting, og som hele tiden prøvede at overleve på den ene eller anden måde. En ting er, at han var både soldat, men også læge under 2. verdenskrig og var udsendt og har oplevet en hel masse forfærdelige ting der. Men krigen den slutter ligesom ikke for hans horn, selvom afslutningen på 2. verdenskrig kommer der i 1945. Det er jo en krig, der fortsætter for hans horn. En krig, der fortsætter ind i hans hoved, ind i hans sind, og som han simpelthen resten af livet arbejder på ligesom at bekæmpe, kan man sige. Så det er sådan en indre krig, der er blevet skabt i kraft af den krig, han har deltaget i. Det kan man jo både opleve, når man læser hans erindringer, altså hvordan han har måttet kæmpe under selve krigen, og hvordan han også siger, at det handlede egentlig bare om at overleve. Og det der med at overleve, det var både under krigen, men faktisk også efter krigen, hvor han ligesom skulle prøve at overleve med de her krigstraumer, med det, han havde oplevet, og faktisk også med nogle fysiske skader, altså han havde granatsplinter inde på hovedet resten af sit liv. I første udsendelse om Hans Horn har vi fokuseret på Hans Horns dramatiske livshistorie, således som han selv har skildret den i et enestående erindringsværk på næsten 5.000 illustrerede maskinskrevne sider. Et erindringsværk, der har dannet grundlag for Tom Buk-Swientys bog Det ensomme hjerte fra 2017. I denne anden og sidste udsendelse vil vi fokusere på Hans Horn som kunstmaler, og især på, hvordan Hans Horn har brugt kunsten til at bearbejde sine krigstraumer, sine indre dæmoner, fra hans tid som ung i Nazi-Tyskland, som tysk soldat og som militær læge på Østfronten. Altså historien om Hans Horn er jo på mange måder en grænselandshistorie. Historien om Hans Horn, det er jo en historie om en mand fra altså Slesvig, kan man sige. Altså hans forældre mødtes i Gråsten, og efter genforeningen i 1920, der flytter de simpelthen til Kiel, og i 21 får de så Hans Detlef Horn. Og hans historie i nogle af årene er jo egentlig en helt almindelig historie om en dreng, der oplever det tredje rige, der ligesom begynder at vokse op omkring ham. Om en dreng, der først bliver fascineret af det, han ligesom ser ud af vinduerne, af det, han ligesom oplever, det her tredje rige kan. Og så i sin unge, tidlige teenageår finder ud af, at det er måske ikke så godt, det der foregår alligevel, og faktisk bliver udpræget antinazistisk. Men han bliver alligevel ligesom en del af denne her krigsmaskine, som han selv kalder det. Altså han bliver indhentet af det, han bliver medlem af Hitlerjugend, meget, meget ung, og kommer simpelthen også på militærskole og bliver så sendt til Rusland i 1941. Her der bliver han så såret. Heldigvis, kan man måske sige, altså det er virkelig til hans held, at han bliver såret her, for det betyder så, at han kommer væk fra Østfronten. Han bliver indlagt, og mens han er indlagt, jamen, så ligger han jo og spekulerer på, hvordan i alverden han kan slippe for at skulle til Østfronten igen. Han finder så ud af, at han kan blive læge. Det var egentlig ikke noget, der lå lige til højre benet for Hans Horn, for hans helt store passion, det var litteraturen. Det var egentlig også musikken og kunsten. Altså, det var alle de her kreative, meget humanistiske fag, der var til stor inspiration for Hans Horn, og som han dyrkede og var rigtig, rigtig god til, kan man sige. Men lægevejen blev hans redning, så han blev altså uddannet til militærlæge, møder i sine ungdomsår hans kone Grælein, og får altså deres første barn, Katharina, inden han så bliver sendt ud igen som militærlæge i 1944. Så Horn bliver nu sendt tilbage til Østfronten, nu som en underlæge, som man kalder det. Han har to års uddannelse bag sig, så han er jo på en måde en læge, men han bliver så sendt ind på et lazaret, som er en slagtebænk uden lige i den sidste fase af krigen, hvor han simpelthen oplever så grusomme ting, at ja, det har næsten været helt umuligt for mig at beskrive. Han er med til at foretage over 2.000 operationer på 6 uger, altså vi taler om amputationer og
og lede efter granatsplinter i hjernerne på stakkels soldater. Og, altså den grad af lidelse, han ser der, er som helvedes foregår. Krigen slutter så, imens han er udsendt, og han har simpelthen en fortælling om den her flugt fra Tjekkoslovakiet. Efter krigen, rykker Hans Horn og Grelein så til Danmark. Det er Hans Horns ønske, at familien skal være danske, simpelthen for at lægge alt det her tyske og grimme bag sig. Dejlige, rolige og fredelige Danmark, beskriver han det også som, og her vil han altså gerne til. Han kan også flydende dansk i og med, at hans familie ligesom kommer fra Sønderjylland og hans mor fra Gråsten. Så de rejser altså til Danmark og til Padborg, hvor Hans Horn han så slår sig ned som læge, og så bruger de jo selvfølgelig deres tid og deres liv i Padborg, imens at de også benytter sig af deres sommerhus nede i Flensborg Fjord. Mennesket Hans Horn kan ikke rigtig løsrives fra kunsten, fra Hans Horns hånd. Altså ved siden af den her lægegærning, altså sin lægepraksis, der brugte han jo stort set al sin fritid på at tegne og male. Og det kan man også se, når man kigger på Hans Horns kunstværker. Altså det materiale, han maler på, det er, hvad han lige har haft ved hænderne. Altså han har ikke brugt tid og energi på at stå og spænde lærder op og grunde lærder osv. Han har bare haft et behov for at få noget ud. Så han har bare malet og malet og malet på alt, hvad han overhovedet kunne komme i nærheden af. Hver aften gik vi en tur omkring Strandrådet, hvor vi gik rundt om, eller langs Gendarmstien og så ned til vandet, hvor vi så blandt andet samlede drivtømmer op, hvad der var skyllet i land, og så tog med tilbage til sommerhuset, hvor det så kunne få lov til at tørre. Og så ville Opa jo så male på det forfaldne træ. De fleste, der kender til Hans Horn og Hans Horns sådan kunstneriske arbejde, de har ligesom de akvareller, der er i hans erindringsværker som referenceramme. Det er ligesom det, man kender Hans Horn for. Jeg har simpelthen fået lov til at sidde med Hans Horns 14 erindringsbind og bladre dem igennem. Og det er fuldstændig groteskt at sidde og bladre alle de her akvareller igennem, mere eller mindre på én gang. For når man går igennem dem, så kan man rigtig mærke fortællingen. Altså Hans Horns fortælling, den er jo både forfærdelig og fantastisk på en og samme tid. For det er jo en historie om et menneske, der bliver fuldstændig smadret af det tredje rige af 2. verdenskrig, samtidig med, at det også er en fortælling om et menneske, der midt i alt det her finder kærligheden og får børn, og alligevel ser et lille håb derude en gang imellem. Men i akvarellerne, der bliver det bare meget, meget visuelt, denne her fortælling. Og det er ikke noget, man forbinder med krigsbilleder, med blod og drab og folk, der bliver hængt og så videre. Så når man sådan sidder med de her erindringsbøger og bladrer igennem jamen, flere hundrede af de her akvareller, så rammer det virkelig en på en helt anden måde. Og man skal engang imellem lige have sådan en lille pause fra det, før man kan gå i gang igen. Fordi det er så brutalt noget af det, Hans Horn han ligesom har malet, samtidig med, at der også er rigtig meget af det, som er ret humoristisk og ret sjovt. Efter Hans Horns død, der blev den her store samling af malerier, akvareller, papirværker, ligesom delt i to, kan man sige. Oliemalerierne var min bror ikke så vild med, så der har jeg nok størstedelen. Han tog det, han gerne ville have, men jeg har jo et dejligt stort lager. Og akvarellerne, der vendte vi dem simpelthen på vrang, og så du får et, og du får et, og det gjorde vi med hele stakken. Og det var lidt, på en måde lidt ærgerligt, for han lavede jo også serier, og de blev altså splittet ad, ikke? Men det var sådan retfærdigt fordelt. For Hans Horn, han har lavet rigtig mange forskellige malerier. Altså, han har været ude at rejse og har malet små billeder og små rejseskildringer. Han har malet blomster. Men det, der i høj grad kendetegner Hans Horn og hans arbejde, det er det her arbejde med den indre krig. Så det er et udvalg, der er baseret på de værker, der på forskellig vis behandler nogle af de overordnede tematikker, nogle af de overordnede nedslag, man ligesom kan finde i Hans Horns arbejde, der også bliver koblet til Hans Horn som kunstner, som ekspressionist, kan man sige, der ligesom krængede sjælen ud på sig selv og ligesom overførte det til papir og lærred. Hans
Hans Horns forældre, de var egentlig lidt et umage par, kan man måske godt sige. Hans Horns far var ret konservativ, og Hans Horns mor, hun var meget kreativ og løssluppet. Hans Horns mor, hun spillede selv musik og ville meget gerne have, at Hans Horn, han skulle både spille musik, men han skulle også gerne lære at tegne og male. Og Hans Horn, jamen, han tegnede egentlig fra han var helt lille og var også den bedste i klassen til tegning. Men der hvor han blev sendt til undervisning, havde han egentlig ikke rigtig lyst til at være, for han blev sendt til undervisning hos en kvinde, som aldrig nogensinde havde udstillet et billede. Så det skulle han ikke nyde noget af. For Hans Horn, der var musik heller ikke lige det, der lå lige til, kan man sige, eller lå lige for. Men han tog alligevel musikken op, fordi hans mor tvang ham til, at han skulle spille musik. Så han valgte, at han skulle spille cello. Og senere i livet, der blev musikken og celloen faktisk noget, Hans Horn, han kom til at holde rigtig meget af. Op igennem opbygningen af det tredje rige, op igennem krigen, der, eller i hvert fald begyndelsen til krigen, der begynder Hans Horn at spille mere musik. Han begynder at spille i forskellige orkestre, simpelthen som et frirum, kan man sige, et pusterum fra krigen. For Hans Horn, der bliver det der med at spille i forskellige orkestre et sted, hvor han kan bibeholde sig selv, så at sige, at han kan bibeholde sin kreativitet og sit sind som et meget humanistisk sind. Selv Hitlerjugend, som han siger, havde brug for cellister, så han kunne altså få lov til at spille og bruge musikken. Og musikken kom også til at følge ham op igennem hele resten af livet, hvor han også i sine voksne år spillede i forskellige kammerorkestre som cellist, og efter sigende også kunne have været ret god til det. Hans Horns kunst kan man egentlig inddele mere eller mindre i nogle forskellige temaer. Det er også det, vi har gjort med udstillingen her. Og et af de temaer, som vi ligesom har valgt at gribe fat i, det er religionen, som kan spores i rigtig, rigtig mange af Hans Horns malerier, rigtig mange af Hans Horns kunstværker. Og det er egentlig meget interessant, at Hans Horn han arbejder så meget med religion, især kristendommen. Hans Horn han troede ikke på Gud. Han så egentlig religionen som noget, der var slemt, fordi religionen jo ofte gav anledning til krig, gav anledning til, at der var nogen, der følte sig som overmennesker. Men alligevel så arbejder han med religionen i sin kunst, men ikke på sådan en måde, hvor han ophøjer religionen. Faktisk tværtimod, så tager han religionen, kristendommen, og piller den en lille bitte smule ned. Han maler Adam og Eva som sådan nogle fedeladende, meget, meget snuskede, ikke særlig appellerende mennesker. Og det er jo egentlig dem, som i kristendommen er vores forbilleder. Man kan også se det i sådan et værk som det her, som i og for sig er et meget klassisk motiv, kan man sige. Altså vi har den korsfæstede Jesus Kristus her i midten. Vi er ikke i tvivl om, at det er den korsfæstede Jesus. Han har for det første tornekransen her rundt om hovedet, samtidig med, at han også har sådan en flad glorie rundt om, der gør os opmærksom på, at han er altså en hellig figur, ham der hænger her på korset. Men ud over Jesus på korset her og på Golgata-bjerget, så har han så valgt nogle lidt alternative figurer. Vi har en russisk soldat herovre. Der er noget med uniformen, der simpelthen afslører os, at det er en russer, der hænger der og er blevet korsfæstet ved siden af Jesus Kristus. Og ved siden af Jesus Kristus, interessant nok, der hænger en præst. Før i tiden der var det meget normalt, at præsten gik rundt med sådan en høj hat her, så det er altså sådan en præst, vi har fået fingrene i her. Vi kan også se, at det er en præst, fordi han har sin præstekrav på. Det ligner måske også, at den her præst han har lidt et problem. Han har i hvert fald en utrolig dejlig rød næse her, som om at han har fået lidt for meget flydende til ganen igennem tiden. Dem, der så ligesom er frie mennesker, frie i det her maleri, jamen altså det er de her små sorte børn nede i bunden. Og man kan jo sige, jamen, i og for sig så er det et lidt provokerende værk, fordi Hans Horn han jo egentlig går ind og stiller spørgsmålstegn ved, hvem er det egentlig, der er de slemme? Hvem er det, der skal op og hænge på korset? I takt med sygdom, i takt med, at man bliver ældre, så er der rigtig mange, der begynder at kigge mere mod religionen, selvom de egentlig har, kan man sige, erklæret sig langt væk fra religionen. Det er også noget, man oplever hos den danske kunstner Per Kirkeby, der i takt med sin egen sygdom altså også begyndte at gribe mere og mere fat i religionen. Og man kan måske se, at det er det samme, der foregår hos Hans Horn. Han maler det
præcis sådan, som han føler det. Og det er jo altså op og ned. Og man kan jo godt forstå, at et menneske, der har oplevet det, som Hans Horn har oplevet, har en eller anden hang til at gå til religionen, både som en form for hjælp, søge noget støtte, ønske, at der er et eller andet på den anden side, samtidig med, at han måske også har været utrolig vred over, at hvis der er noget, der hedder religion, hvordan kan det her så ske? Værket her, Jomfru Maria hedder det ganske enkelt, er egentlig et fint eksempel på, hvordan Hans Horn arbejder på alle mulige forskellige materialer. Træet er et materiale, man ofte ser hos Hans Horn. Primært sådan nogle flade masonitplader, som han har malet på, men andre gange så er det altså nogle rigtig, rigtig store træklodser, han ligesom har fundet frem og gået i gang med at male på. Og i værket her, der har han jo altså malet på en hel masse forskellige størrelser af træklodser. Og motivet, det er altså hernede, den hellige Jomfru Maria, et meget, meget lille Jesusbarn. Man skal virkelig slå øjnene op for at få øje på ham dernede. Og så altså de 12 apostle rundt om. På den måde kan man sige, at værket fungerer både lidt ligesom et klassisk ikon. Der er også noget med glorierne her, som sender nogle referencer tilbage til middelalderen. Det er nemlig sådan, at tilbage i middelalderen, der måtte man ikke male glorierne, sådan som vi ligesom kender dem, altså hvor der er en form for rum omkring glorierne. Det var nemlig noget, man ikke måtte. Man måtte simpelthen ikke lave et imaginært rum bag ved figurerne, for så trådte man ind i det hellige rum. Og derfor så var man simpelthen nødt til at male glorierne helt flat og runde, som man kan se på figurerne her på det her ikon, eller den her miniature altertavle, kan man også lidt have lyst til at kalde den. Værkerne, der er med på udstillingen her, de spænder egentlig over stort set hele Hans Horns kunstneriske karriere. Det første værk, vi har med, eller det tidligste værk, vi har med, det er det her lille, bitte, fine selvportræt, som han har malet tilbage i 1950'erne. Det er jo ganske anderledes malet end noget af alt det andet, vi viser her på udstillingen. Her der har man jo egentlig lidt fornemmelsen af, at Hans Horn han er snarere en realistisk maler end en surrealistisk eller ekspressiv maler, som vi kan se på nogle af de senere værker. Se, hans tøj det siger ikke ret meget om ret meget, og han altså, har rynker, man kan sige. Han har ligesom tidens tegn i sig, som man ikke har været ked af at male ind. Det er også det eneste eksempel, vi har med på et mere sådan realistisk malet billede. Ret hurtigt så begynder Hans Horn ligesom at bevæge sig over i noget, der er meget vildere, meget mere ekspressivt, og hvor det også godt må være en lille smule grimt, hvis man kan sige det sådan. Maleriet herovre ved siden af, det viser egentlig meget fint, hvordan Hans Horn han ikke er bange for, eller ikke var bange for at vise alt det der grimme i mennesket. Altså Hans Horn han skildrer ikke det pæne ydre eller sådan et tyst stille eftertænksom portræt udelukkende. Han maler altså også meget direkte alt det, der er inde i os mennesker. Han maler ondskaben, han maler sindssygen, han maler grådigheden. Og grådigheden ser jeg personligt rigtig meget i sådan et maleri som det her. Altså sådan en mand, der sidder her med det her grimme, brutale smil og rager til sig. Han har flasken klar i hånden, han har glasset klar i hånden, for han skal bare have mere og mere. Og det der med at male det lidt grimt, male mennesket lidt grimt og male det grimme i mennesket, det kan man jo egentlig sige, at Hans Horn han har til fælles med især de danske 80'er kunstnere, og der kan man blandt andet fremhæve sådan en kunstner som Michael Kvium, der jo heller aldrig nogensinde har været bange for at vise alt det grimme i mennesket. Præcis ligesom Hans Horn, han så gjorde det nogle år i forvejen. I det grimme, som Hans Horn han, ofte får frem i værkerne, der ligger altså også sindssygen. Og hvis man kigger på sådan en figur som denne her, han har malet, så kan man jo tydeligt se, at vi har med at gøre, eller med en person, der er gået fra forstanden at gøre. Vi har de her kæmpe, kæmpe store opspilede øjne. Det er også som om, at de er placeret lidt for langt oppe i panden i virkeligheden. Tungen den hænger ud af munden. Armene de strider ud i vejret. Hun er ligeglad med, at hendes bryster er faldet ud. Man har på fornemmelsen af, at hun er med i en surrealistisk verden eller et eller andet i den stil. Hun har også fået sådan et lille hul i hovedet, hvor man lige kan ane en lille bitte smule hjerne, men den er altså meget, meget lille i forhold til, hvor langt op skallen den ligesom går. På den måde kan man sige, at Hans Horn han, på mange punkter også lægger sig i forlængelse af den surrealistiske malekunst. Altså selvom han kan betegnes som en ekspressiv maler, der ligesom skildrer alt det indre, så er hans stil, hans tilgang til kunsten, altså i forlængelse af surrealismen. Og man kan også sige, at hvis Hans Horn han var begyndt at male
bare en lille smule før, altså umiddelbart efter 2. verdenskrig, og malede de her motiver, som han arbejdede med op igennem 60'erne og 70'erne. Men så var han faktisk kommet lige i forlængelse af den surrealisme, den avantgarde, vi havde herhjemme i Danmark. Og på den måde kunne han måske være blevet en kunstner, der var blevet indskrevet i kunsthistorien. Det skal nok ikke være nogen hemmelighed, at lige præcis det her maleri er et af de malerier, jeg synes er de mest spændende på udstillingen. Det er også et maleri, som hvis man kigger lidt efter, er ret nemt at afkode, nemt at læse. Men det opsummerer egentlig meget fint Hans Horns dobbeltliv, hvis man kan sige det sådan. Altså hans indre liv over for hans ydre liv og den tilværelse af det menneske, som folk omkring ham kendte til. Det her maleri, det er også en form for selvportræt. På den ene side her, der har vi portrættet af lægen Hans Horn. Den mand, som var vældigt blandt folk, der kendte til familien. Den mand, som kom ud og besøgte sine patienter og havde en lille akvarel med. Den mand, som var stille i kraft af, at han bearbejdede et eller andet, men det var ikke noget, som folk omkring ham vidste. Den mand, som havde familie og hus. Den mand, som tog i sommerhuset ved Flensborg Fjord. Og på den anden side af maleriet, jamen, så sker der jo ligesom noget. Der forvandler Hans Horns ansigt sig til et kranie. Men det her kranie er ikke kun et menneskekranie, for det løber ligesom over i en maskine og bliver ligesom koblet på nogle små flasker hernede i bunden. Og det passer egentlig meget fint til Hans Horns opfattelse af det tredje rige som Hitlers krigsmaskine, som han selv siger. At man blev reduceret fra at være et menneske til at være noget andet, til at være et nummer, til at være en maskine, til bare at være en del af den her, det tredje rige og krigen. Bagved der har vi så også en figur, vi har set før. Det ligner jo vitterligt præsten fra et andet maleri i Hans Horns arbejde. En præst, der bliver korsfæstet. Han har også den høje hat på en lille rød næse. Og så kan vi altså se noget, der nok skal forestille en kirke i baggrunden. En lidt mindre tysk kirke. Så på den måde kan man sige, at vi har både det ydre i maleriet her, det som folk de kender til ved Hans Horn, men så har vi også det indre, alt det som Hans Horn han forbinder med noget dårligt. Og det er jo altså både døden, krigsmaskinen, men også kristendommen. Jeg ved ikke, om det er lidt for frækt at hive den her frem. Min mor, hun solgte vores sommerhus Stranderød, så kunne hun jo se, at der var et hav af erotiske billeder. Og mange af min fars billeder er erotiske, men de værste af dem, altså, jeg fatter det stadig den dag i dag, de bliver brændt alle sammen. Hans Horn han har jo malet rigtig mange skildringer af krigen af soldater. Og det er ikke nogen særlige kønne billeder af soldater, hvis man kan sige det sådan. Det er soldaten som en, der mere eller mindre er gået fra forstanden. En, der er gået fra at være menneske til et dyr. Og her i det her meget, meget, meget lille billede, der har vi altså også en soldat, der sidder hernede på knæ. Han har tungen ud af munden, og det er næsten som om, man ser sådan en Looney Tunes tegnefilm. Man har fornemmelsen af, at hans øjne sådan popper ud af hovedet, fordi han har fået øje på noget virkelig, virkelig lækkert. Han har nemlig fået fingrene i sådan en smuk, nøgen kvinde her, muligvis en prostitueret, som han lige kramser en lille bitte smule på. Selvom det måske egentlig er hende, der har sådan lidt et beskidt arbejde, vil nogen måske sige, jamen så er det altså hende, der er ophøjet over ham, soldaten, som er den, der virkelig ser dum ud, som den, der virkelig bliver dyret i det her billede. Hun står her helt smuk og oplyst over hovedet. Der holder hun noget, som måske ligner lidt en sol eller et eller andet, som om hun virkelig er langt mere ophøjet end den her griske og lidt ulækre soldat. Hans Horns malerier af krigen, og det her med, at han bearbejder et traume i kunsten, det ses egentlig i forlængelse af mange andre kunstnere, som på en eller anden måde har brugt kunsten som udtryksform til at komme over et krigstraume, bearbejde et krigstraume. Og en af de kunstnere, som man blandt andet kan sammenligne Hans Horn med, det var en tysk kunstner ved navn Otto Dix. Otto Dix, der også malede soldaten fra 1. verdenskrig som et vilddyr på en eller anden måde. Et bæst, et selvdestruktivt væsen, der ligesom oksede afsted, piskede afsted mod prostituerede, mod druk. Der er
nogle af Hans Horns malerier, hvor man skal gå lidt mere ind i detaljen for ligesom at prøve at afkode, hvad det handler om. Og hvor man faktisk er nødt til at kende lidt til Hans Horns forhistorie, før man kan se, hvad det egentlig er, han behandler og arbejder. Men i andre af hans værker, der er han lige til at aflæse. For ser vi på sådan et maleri som det her, hvor vi har en lille mand, han er ret afpillet, han er meget tynd, huden den hænger ligesom. Han har stor, stor åben mund og mangler halvdelen af sit gebis. Og så foregår der altså noget oppe i hans hoved, og det der med huller i hovederne, det er altså også noget, man oplever ved ret mange af Hans Horns værker. Men i det her hoved, det den her indsigt, vi har ind i hans hoved, der har vi altså tre bombefly, der ligesom kommer ind over hovedet på ham, og så kaster de altså de her bomber ned i hovedet på ham. Vi ved jo også godt, at i og med, at det er noget, der foregår inde i hans hoved, så er det altså ikke noget, der sker i virkeligheden. Det er ikke sådan, at han står ude i verden, og så falder de her bombefly ned. Det er altså noget, der foregår inde i hans hoved. Måske som et minde eller et traume, der ligesom bliver vækket til live igen. Og han så oplever inde i hovedet, uden om alle os andre, der ligesom er med på, hvad det egentlig er, der foregår. Hvad det er, der rører det her menneske så meget. Det der med at male, det var jo en bibeskæftigelse eller en hobby for Hans Horn, kan man godt sige. Og selvom det var noget, han brugte enormt lang tid på, stort set alle sine vågne timer brugte han på at være kreativ i en eller anden form, hvad end det var at skrive eller male. Det var også noget, han begyndte på lidt sent i livet, kan man sige. I hvert fald at dyrke mere og mere. Han har altid tegnet, men det var først efter krigen, da han kom tilbage til, eller da han kom til Danmark, at han for alvor begyndte at tage kunsten op. For Hans Horn, der var det noget, han gjorde for sig selv. Det var egentlig ikke i hans interesse, at de her værker, vi står og har udstillet nu, og alle folk, de kan få lov til at se, at de nogensinde skulle udstilles. Det var egentlig noget, han gjorde udelukkende for sig selv. Og de er jo så heller ikke blevet udstillet før nu, altså flere år efter både Hans Horns død, men også efter de er blevet malet. Men hvis Hans Horn, han nu var begyndt at udstille allerede dengang, han malede, dengang han begyndte at male, eller hvis Hans Horn han var begyndt at male allerede i 1945, umiddelbart efter krigen, jamen så er jeg sikker på, at han godt kunne have fået sig en kunstnerisk karriere. Men taget betragtning af, at han er en autodidakt kunstner, så er der altså virkelig, virkelig noget interessant i hans kunst, i høj grad i kraft af de motiver, han arbejder med, som er nogle ret unikke motiver, hvis man sådan dykker ned i kunsten omkring den periode, hvor han maler. Altså det er altså en periode, hvor kunsten den stikker i en helt anden retning og bliver meget mere konceptuel, og man begynder at inddrage alle mulige materialer. Altså der sker virkelig noget andet i kunsten på det tidspunkt, hvor Hans Horn han går i gang. Men han dyrker sit eget billedsprog, sit eget motiv, og det er klart nok, fordi han kun gør det for sig selv. Og på den måde kan man jo egentlig godt sige, at Hans Horns kunst er ret unik, i og med, at det er hans egen kunst. Han lægger sig ikke op af andre kunstnere. Og nogle af de kunstnere, som jeg for eksempel går og refererer til, når jeg taler om Hans Horns kunst, jamen det er jo faktisk kunstnere, der kommer senere og efter Hans Horn, som han slet ikke har haft en mulighed for at have noget kendskab til. Dette var den sidste af to udsendelser om lægen og multikunstneren Hans Horn. Fik du ikke set den første udsendelse, hvor vi fokuserer på Hans Horns dramatiske livshistorie, kan du finde udsendelserne på DK Syds hjemmeside.